Velkommen. Tak for det. Jeg vil ikke holde en egentlig tale, men gøre nogle nedslag i historien, som måske vil vise en sammenhæng. 1948. Hjemmestyrloven for Færøerne fastslår, at rigets forsvars- og sikkerhedspolitiske ansvar ligger hos statens centrale myndigheder. Det kan ikke overtages. 1977. De sovjetiske myndigheder tilbyder Færøerne en fiskeriaftale. Da den indgås efter korte forhandlinger, er den helt unik både for Færøerne og Sovjet, der har meget få aftaler med Vesten. Ved underskrivelsen siger fiskeriminister Alexander Iskov, at aftalen ikke kun handler om fisk, men også om folkets sjæl og hjerte. 1988. The Economist er blandt de medier, der skriver, at aftalen udgør en trussel mod NATO, da Sovjet gennem den store tilstedeværelse kan overtage Færøerne, uden at NATO når at reagere. 2006. En af Færøernes meget få handelsaftaler bliver indgået med Rusland. 2012. Færøernes lagmand møder Ruslands udenrigsminister Sergej Lavrov angående bedre handelsforhold mellem landene. 2013. EU indfører meget kraftige sanktioner mod Færøerne. Efter mødet med Lavrov indleverer Færøerne en formel ansøgning om en frihandelsaftale med den nye Eurasiatiske Union mellem Rusland og en række nabolande. Unionen kaldes populært Putins svar på EU. Færøerne åbner en repræsentation i Moskva, der skal arbejde for bedre handelsforhold. Lagmanden erklærer, at det lysner i øst. 2014. Rusland annekterer Krim. EU indfører sanktioner mod Rusland, som svarer med at sanktionere madvarer fra EU. Færøerne står uden for denne strid. Lagmanden inviteres til Moskva. På et møde med repræsentanter for flere russiske myndigheder får han at vide, at Færøerne ikke vil blive omfattet af Ruslands sanktioner mod Europa, samt at Rusland ønsker et strategisk samarbejde med Færøerne. Straks efter mødet åbnes det russiske marked for alle færøske varer. 2017. På et officielt besøg i Moskva drøfter den færøske udenrigsminister frihandelsaftale med den Eurasiatiske Union. Han fremhæver i den forbindelse, at Rusland nu er Færøernes største eksportmarked med en fjerdedel af eksporten, mens 20% af al fisk, der importeres til Rusland, har færøsk ophav. 2018. Ministerrådet i den Eurasiatiske Union beslutter enstemmigt, at der skal indgås en aftale med Færøerne. En rammeaftale mellem parterne underskrives senere i Tórshavn, og et udvalg nedsættes til at udforme den konkrete frihandelsaftale. 2021. Ruslands nationale sikkerhedsstrategi pointerer, at Ruslands sikkerhed og landets økonomiske udvikling betinger hinanden og ikke kan adskilles. Ruslands maritime doktrin får tilføjet et nyt kapitel om maritim mobiliseringsberedskab, der betyder, at også civile russiske skibe kan blive en del af militæret og for eksempel bruges til spionage eller sabotage. Færøernes udenrigsminister mødes i Moskva med repræsentanter for den Eurasiatiske Union og den russiske viceudenrigsminister. Der gøres gode fremskridt i samarbejdet mellem landene. 2022. Rusland starter sin store krig mod Ukraine. Færøerne fordømmer invasionen, støtter Ukraine økonomisk og modtager forholdsvis mange flygtninge. Færøerne tilslutter sig nu selv også EU's sanktioner mod Rusland, men bliver alligevel ikke, som resten af Europa, sanktioneret af Rusland, når det gælder madvarer. Europa lukker stort set alle havnene for russiske skibe, men Norge begrænser deres adgang til 3 havne i Nord-Norge. Færøerne holder sine havne helt åbne for russiske skibe. Færøske lakseeksportører trækker sig frivilligt fra det russiske marked, men resten af eksporten fortsætter. Det er ikke brud på EU's sanktionspolitik, da der er tale om madvarer. Færøerne standser forhandlingerne om frihandelsaftalen med den Eurasiatiske Union. En uforklarlig sejlads gør, at det russiske fiskeskib Melkart 5
mistænkes for bevidst at have kappet et telekommunikationskabel mellem Svalbard og Norge over, samt for spionagevirksomhed i Kirkenes. Skibet og samt dets tvillingeskib Melkart 4 er regelmæssige gæster i færøske havne. Færøerne forlænger fiskeriaftalen med Rusland. 23. 4 nordiske public service stationer går sammen om udsendelsen Skyggekrigen, der indikerer, at civile russiske skibe udfører militære opgaver, og viser, at der ombord på 2 russiske fiskeskibe, Lira og Ester, er fundet militært kommunikationsudstyr. Da skibene bliver taget i Norge, kommer de direkte fra Færøerne, og de har mellem 2015 og 2022 lagt til i færøske havne mere end 200 gange. Den britiske regering er utilfreds med, at Færøerne har forlænget fiskeriaftalen med Rusland, og siger, at det kommer til at påvirke samarbejdet mellem landene. Især vækker det stor bekymring, at russiske skibe gennem aftalen med Færøerne har adgang til et område, som UK og Færøerne forvalter i fællesskab, da UK forbyder alt russisk fiskeri i sine farvande. Landets fiskeriminister og ambassadøren i Danmark skriver til landsstyret, til offentligheden og til de danske myndigheder om sagen for at lægge maksimalt pres på Færøerne. Færøerne begrænser den russiske adgang til færøske havne til de 29 skibe, som er en del af fiskeriaftalen, og forbyder stort set salg af varer og tjenester til skibene. Beslutningen medfører store økonomiske tab for færøske virksomheder og færøsk økonomi. I en rapport fra PET påpeges det, at Færøerne ligger på et strategisk vigtigt område for skibe, ubåde og fly, der opererer i Nordatlanten, og det vurderes, at der er en trussel fra russisk efterretningsvirksomhed mod Færøerne. Ruslands ambassadør i Danmark påpeger, hvor meget samarbejdet med Rusland har styrket færøsk økonomi, og at det hele sættes på spil af den nye politik, samt af det nye landsstyres erklærede mål om at styrke båndene til NATO. Sådan noget svækker altid forbindelsen til Rusland, siger han og erklærer, at Færøernes nye politik kan medføre en russisk reaktion. Forud for forhandlingerne om at forlænge fiskeriaftalen sidst på året, udsender russiske myndigheder så, højst usædvanligt, en pressemeddelelse med et lovforslag, der skal forbyde al import af færøsk fisk til Rusland. Færøerne forlænger fiskeriaftalen med Rusland, men uden at de russiske skibe får adgang til Færøernes og UK's fællesområde. I Rusland trækkes forslaget om forbud mod import af færøske varer tilbage. 24. Norge styrker markant myndighedernes kontrol med de russiske skibe i de 3 norske havne, og de må højst ligge i udvalgte steder i 5 døgn. Færøerne og Rusland indgår ny fiskeriaftale. 25. Det russiske statsmedie Pravda kritiserer i en artikel det antirussiske Danmark, men påviser, at Færøerne og Rusland siden 1977 har haft et godt samarbejde, som kan udvikle sig til en stærk alliance, hvor Rusland måske endda vil have en flådebase på Færøerne. Er der her en sammenhæng mellem økonomi og politik? Handler de russiske myndigheder alene ud fra hensyn til fiskeri og indtægter, eller spiller strategiske vurderinger ind? Handler det, som det blev sagt i 1977, også om folkets sjæl og hjerte? Handler det, som det blev sagt i 14, også om, at det erhvervsmæssige samarbejde på sigt skal danne grundlag for et strategisk samarbejde? Handler det, som vi så i 23, også om at forsøge at bruge det økonomiske samarbejde til at opnå konkrete politiske mål? Det handler i hvert fald om tillid. Det handler om, hvorvidt vi kan have tillid til, at Rusland ikke har de mål med samarbejdet, som de selv siger, at de har. Ja, tak. Og den første korte bemærkning er til hr. Flemming Møller Mortensen, Socialdemokratiet. Hr. Sjúrður Skaale, tusind tak for en virkelig god og nødvendig tale.
Jeg har oplevet, hvordan ordføreren også har varmet op til den her tale ved flere gange at nævne det her dilemmafyldte område i forhold til russiske fiskeriskibe i færøske havne. Jeg vil også takke for et virkelig godt samarbejde i vores hverdag. Jeg vil stille et spørgsmål, og det går naturligvis det, der er talens indhold her, fordi ordføreren nævner både Forsvarets efterretningstjeneste og politiets efterretningstjeneste. Altså, er det ordførerens opfattelse, at vi har en udfordring i forhold til PET og FETs både kapacitet, kompetencer og tilstedevær i færøske havne? Fordi ordføreren nævner jo, hvordan det er, man har taklet udfordringen eksempelvis i de norske havne, når russiske skibe har anløbet. Ordføreren? Det skal jeg ikke sætte mig til dommer for, men jeg kan sige sådan konkret oplyse, at de 2 skibe, som jeg talte om, Lira og Ester, som blev taget i Norge af de norske myndigheder med militært kommunikationsudstyr ombord, de kom direkte fra Færøerne, hvor de ikke var undersøgt. Og de har, som jeg har sagt før det, besøgt de færøske havne mere end 200 gange. Der ligger måske et svar i det faktum. Jeg har selv oplevet i forbindelse med rejser med Færøudvalget til Færøerne, at der også lå mere end et russisk skib i Tórshavn havn. Jeg har et andet spørgsmål, som omhandler noget af det samme, for jeg kan høre ordføreren jo tydeliggøre, hvad der ser ud til at være en strategisk interesse fra russisk side i forhold til at få sig koblet op på færøsk økonomi. Nu nævner ordføreren også EU. Er det sådan, at ordføreren og ordførens parti oplever, at EU har udvist noget af den samme strategiske økonomiske interesse i at knytte bånd til Færøerne? Ordføreren? Desværre forholder det sig omvendt. Som jeg sagde, i 2013 sanktionerede EU Færøerne meget kraftigt. Al import fra Færøerne blev standset, og så handlede Rusland meget hurtigt og tilbød en frihandelsaftale. Og man vil gerne have en frihandelsaftale med den Eurasiatiske Union, som er jo en mærkværdig ting, at det er Rusland og nogle nabolande, som så inviterer et land, der er vest for Finland, vest for Norge, vest for Sverige, og det her lille land bliver inviteret til at indgå en frihandelsaftale med den Eurasiatiske Union. Rusland tænker mere strategisk, vil jeg mene, end Europa gør. Næste korte bemærkning er til